lyst til lige nu. Fuck, man. Jeg har ondt i røven efter at sidde på en lortestol, man. Ja, jeg har det så dejligt efter at ligge i min dejlige seng. Lad mig lige komme med, mand. Det er fucking Ja. lang tid siden, jeg har siddet i min seng, mand. Det er fucking været 12 timer siden. Wow. Jeg har bare siddet på den lortestol. Det er så lang tid siden, jeg har sovet. Okay, sådan 2 dage Jeg har ikke siden. sovet, mand. Jeg har ikke sovet, jeg har siddet og spillet computer. Jeg har heller ikke sovet. Den er så dejligt blød. Jeg ligger virkelig, virkelig godt. Nej, lad den være. Jeg ligger virkelig godt. Lad den være. Blød. Virkelig sådan. Også kan man lige så sin dyne over sig, så fryser man ikke længere. Dejligt. Hvor dejligt, mand. Det er helt utroligt. Er der en dejlig kold pude? Hvad fanden er han der? Hvorfor ignorerer han os? Han er bare retard. Dejlig kold seng. Har du speak? Ja, du er venner med mig. Okay, hvad hedder du? Fuck, hvad er det nu, jeg hedder, mand? Jeg skal lige se det. Fuck, mand. Hvad er det nu, jeg hedder, mand? Skal vi se det hurtigt. Nej, kan jeg lægge mere? Kan jeg lægge lidt mere? Den her. Sådan der. Det her hedder. 2 sekunder.